Okay, man Lad os kommer springe. morsen ind. De kunne godt lige tage og fikse. Ja, nu springer det. Hvorfor springer der ikke noget mere? Ja, ja, jeg dør simpelthen. Teleport me, David. Au. David, teleport. Hold, den rører jeg bare ned. Lol. Jeg vil ikke dø. Det gør du. Au. Lol. Se, det springer wow. Nu, det sneer med vand. Det er bare blevet værre nu. Det er jo værre, mand. Bare hoppe ned i vandet. Okay. Ja, hvordan vil du nu fjerne alle dem deroppe? Nej, det hvad? Det kan simpelthen få lov til det. Det ser jo. Ja, vandet er ikke hurtigt nok til at fjerne sig. Det ser jo bare dumt ud, det der jo. Det fjerner sig ikke op fra toppen, ja. Du synes måske ikke, det er uhyggeligt, at der er sådan en blok ude midt i det fri. Hvordan fuck kommer jeg nu op? Så, nu selv om. Nej! Shiv. Hvorfor plantede I det så højt op? Eller langt? Lidt på. Lol, det blev sådan noget. Og vores voldgrav. Oh no. Var det fedt? Din mor er fedt, altså. Fuck dig. Har I fundet mine ting? Næh. Du fortjener at dø. Så lad lige være med at gå hernede.